Velkommen til Albatros rejse til USA's østkyst. Vi kommer forbi nogle af de mest interessante byer i de østlige stater. Undervejs bor du på lækre hoteller og får store oplevelser. Blandt andet et kig indenfor i ekspræsident Thomas Jeffersons hus oppe i Virginias bjerge. Det var faktisk i Virginia, man først begyndte at lave vin i USA. Det var tilbage i 1600-tallet. I dag ligger her omkring 230 vingårde, og vinene kan sagtens konkurrere med de kaliforniske. Smag selv. I Washington er rumfærgen Discovery kommet på museum. Og Washington, USA's hovedstad og regeringsby, byder det hele taget på et væld af seværdigheder i den historiske og politiske ende. Fra pensionerede rumfærger til pensionerede præsidenter. Det er bare om at suse ud i det. Historien er hele tiden til stede, og hos Amish-folket i Pennsylvania lever man i den helt bogstaveligt. Rejsen slutter i The Big Apple, New York, USA's mest berømte storby. Her bor mere end 8 millioner mennesker. I de vinkelrette gader på Manhattan skal man ikke gå langt efter oplevelserne. Hvad enten man vil shoppe, have kultur og museer, eller være med en tur af det grønne i den berømte Central Park. Og skulle fødderne blive trætte, er der mere end 13.000 gule taxier her i byen, der aldrig sover. Læs mere på albatrostravel.dk.